som Superliga-hold, jamen de bør kunne komme med et højere tempo, genpresse det høje. Ligesom han gjorde det i torsdag. Ja, nu ser vi måske AGF lidt mere, som vi havde regnet med. Og modsat det, og det er måske noget af den her vanvittige gang, som vi så det her, hvor han lader en bold lige ind i fødderne. Haps, havde det sagt. Meget interessant at følge. Det er en tyndsom endelig stund, at han jo er en ombejlet herre, specielt af britiske klubber, Hearts, Rangers.